hedder Birger Kærby. Jeg er 66 år gammel. Selvom jeg er lidt oppe i alderen, så er jeg stadig i gang i en hel masse forskellige ting. Både erhvervsmæssigt, hvor jeg har et par forretninger, leger cykler ud, har en café. Også aktiv, jeg cykler meget, jeg spiller tennis. Og jeg har et problem, en hemmelighed, jeg gerne vil dele med dig. Faktisk vil jeg gerne dele med alle mænd i den alder, som har samme lidelse som jeg. Jeg lider af forstørret prostata. Og det betyder, at man har svært ved at lade vandet, svært ved at tisse. Specielt om natten er det et kæmpe problem, når man skal op 5-7 gange. Man får ikke sin nattesøvn. Når jeg skal på ture ud et eller andet sted, så skal jeg hele tiden tænke på, kan jeg nu holde mig den time eller to? Værsgo. Altså allerede for 5-7 år siden, så begyndte jeg at snakke med min læge om det her problem. Og jeg synes, at først negligerede han det lidt og sige, hvor meget handler det om og sådan noget. Så skulle man have sådan et flow, man skulle tisse i et bæger, hvor mange milliliter. Så skulle man videre hen i forløbet. Det er nærmest en maratonløb til scanninger og undersøgelser osv. Man skulle selvfølgelig finde ud af, om det er kræft eller ikke kræft. Rigtig mange mænd lider af det her forstørret prostata. Altså, da jeg endelig fandt ud af, eller de fandt ud af, at jeg kunne få den her sådan varmebehandling, hvor man stikker et mikrobølgestav op i tisseren og varmer op, så man dræber noget af vævet. Så det tager kun ganske få minutter faktisk. Efterfølgende har man lidt smerter, man bløder lidt, og man skal have kateter op en måneds tid. Det er ikke særlig behageligt. Men den lettelse, jeg følte, da man faktisk kunne tisse igen. Altså, jeg kunne have et normalt liv, uden at tænke over at tisse hele tiden. Nu går der 3-4 timer før, eller imellem mine tissepauser. Og altså, jeg er et helt nyt menneske. Når man er igennem det der, som nærmest ikke er nogen ting, i forhold til de ulemper, der var, så er hele verden åbner sig som ny. Jeg kan ikke forstå, at der ikke er flere mænd, der hurtigere i den her situation med forstørret prostata, får den her tilbud.